Max, du har sagt til dig, du ikke skal have den telefon. Nej! Det er så bror. Jo. Så bare vi får den skål, jo. Jeg kan ikke mere eksamen, det er fuld stressen. Svært der. Men var det ikke noget, vi skulle synge sang? Men skulle vi ikke? Er det ikke nu, den skal? Er det nu, sangen kommer? Det er nu. Jo. Fra ABC til 9. klasse. Alle sammen ved, at vi er nede med stress. Alle sammen ved, at vi er nede med stress. Der er stille i klasse, og vi sidder på plads. Vi sidder med hoffe, venter på klokke. X-Y-Z skal have 12 på arket. X-Y-Z skal have 12 på arket. I ved, hvem vi er, vi kender årgangen, ja ja. Vi kender hende, der med det laver dansen. Kaffe, kaffe, kaffe. Lars han laver dansen. Hoffe, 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 hoffe. Man laver dansen. Vi laver dansen. Laver bare dansen. Hvor den ringer? Jeg er nødt til at gå. Gulddansen, laver gulddansen, gulddansen, laver gulddansen, fuld stresset, eksamener fuld stressende, vi ved alle, translate brugte vi altid. Se det hvem kan, dwang kan, er du dum, ja det dwang, ja, farlig som en mamba. Kører rundt i det mat, og vi jagter det 12, ja vi jagter det 12. Ja, glem det der 0, jeg skal glemme det der 0. For det 12, det er helt normalt, vi henter det nu. For det 12, det er helt normalt, vi henter det nu, ja ja. Vi kender ham der, Esben laver dansen, Nille laver 12'er dansen, Rikke laver dansen, vi laver dansen, laver bare dansen, ud af den skole, vi ud af den lige nu ses vi aldrig fra skolen, vi ud af den, ja. Fuld stresset, eksamener fuld stressende, ja. Vi ved alle, klasselæg bruger vi altid. Op og stå, hvis I elsker, vi skal gå. Op og stå, hvis I elsker, vi skal gå. Ragnarok i sagen, og Tobias begynder at råbe. Vi vil ønske i hvert fag, at vi alle bare må gå. Jeg kender ham der, Jon han laver dansen, Kasper Kabel laver 12'er dansen, 4 laver dansen, vi laver dansen, laver bare dansen, ud af den skole, vi ud af den fucking uddannelse, har travlt med bus i flaske, fuld stresset, eksamener fuld stressende, vi ved alle, det brugte vi altid. Fuld stresset, eksamener fuld stresset, madkundskab sniffer kun milen, fucking pensum kan ikke huske halvdelene, nu ses vi aldrig for skolen, vi ud af den, Okay, 3, 2... Vent.